Her har vi så en anden konditionsmaskine eller opvarmningsmaskine, og det er romaskinen. Det er en hård maskine. Det er en rigtig god maskine, fordi, synes jeg, fordi den har gang i netop arme, hele kroppen, altså benene og ryggen osv. Og det er faktisk lige præcis de muskler, som vi har lidt sværere ved at få. Vi aktiverer mindre i løbet af dagen, fordi det er blevet meget til, at vi sidder på computer og på telefoner og så videre. Så de her muskler her bagved, som der skal det her for os, denne her vej, det er der, hvor romaskinen virkelig er god. Det er jo en konditionsmaskine, så derfor, man kan, fordi der er gang i så mange muskelgrupper på én gang, så kan den godt være ret hård. Så det er derfor helst sæt et tempo, som man kan holde konsekvent. Du kan selvfølgelig godt køre intervaltræning, men helst ikke den her med at sætte sig ned og så være helt udmattet efter 1-2 minutter, og så var det. Så hellere det her med at give den lidt lær og styre vejrtrækningen imens og køre et forholdsvis langsomt tempo, men hvor man selvfølgelig kan mærke, at der er gang i pulsen og det hele. Som sagt, som jeg nævnte før, man kan skifte mellem øvelserne. Altså hvis målet det er opvarmning, og det hedder opvarmning 10 minutter, 4 minutter her, 6 minutter et andet sted. Det styrer man til. Der er nogle forskellige ting, man kan stille på her. Det er selvfølgelig, den kan vi nok ikke få med lige på kameraet, men endelig hive fat i mig, hvis det er. Og jeg guider så meget, så godt jeg kan her. Jeg sætter den på roning her, og så kan jeg trykke på, hvad er det for noget, jeg gerne vil se. Hvis jeg trykker på den, der hedder Units, nede i venstre hjørne, så kan jeg komme ind på, hvor jeg kan se, hvor mange kalorier jeg forbrænder, og hvor mange meter har jeg roet, og så videre. Så det er alt efter, hvad man lige gerne vil gå med. Denne her kan du skrue fra 1 til 10, og det er faktisk i forhold til, for den er vindmodstandsdrevet. Så når du sætter den op på 10, så vil der være mere vindmodstand, og derfor vil den være lidt sværere. Og ned på 1, så vil der være mindre vindmodstand, og så vil den være nemmere. Jeg plejer typisk at have den et sted mellem 6 og 5. Netop det her med, så mine muskler ikke brænder ud, men jeg kan holde et konsekvent flow i det. Prøv lige at vise, hvordan jeg bruger den. Så indstiller du hernede også, og det er i forhold til dine fødder. Mine fødder ligger her. Og strammer båndet. Så tager jeg godt fat i den her. Og så er det faktisk en romaskine, den bliver faktisk delt op i nogle bevægelser. Så først, så strækker man benene, og så tilbage med kroppen. Og træk med armene. For lige at rykke den lidt op, så man også kan få den del med. Så her. Først skub frem benene, og så armene og ryggen. Her. Så på denne måde. Okay. God fornøjelse.